Det, der sker nu, det er, at jeg har en lille overraskelse til jer. Lige præcis. Fordi jeg laver noget, der hedder en podcast, der hedder Byggepladsen, sammen med Airtox. Og er der nogen lyttere af den? Prøv lige at klappe en gang, hvor mange har hørt podcasten. Der er nogen. Ja, hvor klapper I langsomt. Det når vi ikke igennem det her, simpelthen. Nej, men der sker det, at jeg laver den sammen med min søde makker, David Mandel. Og vi har kørt sådan noget, der hedder en øgenavnsquiz i det her program. Og igennem 20 programmer, så har vi fået leveret nogle søde øgenavn fra nogle lyttere. Og så har vi skulle quizze hinanden i, hvorfor hedder de her personer det her øgenavn. Og straffen har været for mig, at hvis jeg tabte vores øgenavnsquiz, så måtte David barbere mit skæg fuldstændig, som han havde lyst til. I en meget lang periode skulle jeg så gå med det her nye Hitlerskæg eller mundkusse. Det blev det heldigvis ikke til, fordi David, han har tabt vores quiz. Og det, han har tabt, det er, at han skal lave stand-up for allerførste gang. Og det har jeg det rigtig godt med, må jeg sige. Og det, der er ved det her, det er, at der står en meget nervøs podcast og tidligere radiovært på trappen. Og han glæder sig bestemt ikke til at skulle optræde. Det gør jeg. Jeg glæder mig rigtig meget til at se David optræde. Så det, I bare lige skal huske på, det er, han har ikke selv valgt, han skal optræde. Det er ikke hans ønske, det er mit ønske. Så det, I skal gøre, når David han kommer, det er første gang, han er pishamrende nervøs, det er, at I skal give simpelthen så meget kærlighed til David. Og jo varmere en velkomst han får, jo bedre et show får han. Og hvis det ikke er sådan 100% sjov, så lad som om, det er 100% sjov. Fuldstændig ligesom når jeg optræder, der har I også været rigtig gode til at lade som om, at det var skide sjovt. Så kære venner, her kommer der 5 minutter med min gode makker, David Mandel. Giv ham en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd. Tak skal jeg. Hej. Hej. Tak. Tak. Ja, Anders sagde det meget godt. Jeg har simpelthen overhovedet ikke lyst til at være her. Og det har I betænkt for. Så på den måde ved I alle sammen nu, hvordan det er at være sammen med en prostitueret. Nå, parforhold, hva'? Sgu ikke nemt. Men nok om det. Jeg er 43 år, og de fleste af mine venner har jeg haft, siden jeg var sådan en 14-15 år gammel. Og vi har altid haft sådan en hård, men kærlig tone over for hinanden. Vi driller hinanden. Man stikker lidt til, hvor det gør ondt. Det tror jeg sgu er meget normalt, at man ligesom man har noget banter. Man hygger sig sammen. Man driller hinanden. Og i gamle dage, da jeg var yngre, der var det jo meget sådan noget med... Haha, Mads, din idiot, du har brækket dig ud over din date. Bræk, Mads. Store nar og sådan noget, ikke? Eller, haha, Mads, din pik er brækket igen. Eller, Mads, din fede idiot, du er en idiot, Mads. Fuck, hvor er du en stor idiot, Mads. Sådan noget. Hele tiden med kærlighed under. Sødt, rart banter. Nu er jeg så blevet ældre, og vores livssituation har ligesom... de fleste af os, vores livssituation har ændret sig. Vi er blevet forældre, vi har fået koner og kærester, og... Og, men den der venlige drilleri, den ligger der stadig, det kærlige drilleri, det er bare ligesom emnerne, der har ændret sig. Så nu er det mere sådan noget med, fryd Mads, du er blevet skilt, eller haha Mads, du må ikke se dine børn, din fucking taber, eller nå, så døde din mor, din forældreløs psykopat. Og, men hele tiden med kærlighed under, det kærlige drilleri, ikke? Og det synes jeg sgu, at det var rart, at der er noget, der ligesom ikke rigtig ændrer sig på den måde. Det er dejligt. Hvad hedder du? Monika. Hej, Monika. Det kan jeg sgu ikke rigtig bruge til noget. jeg har begge mine forældre stadig, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Der må jeg sgu sige... Nogle gange så falder jeg over sådan nogle videoer på sociale medier, med nogen, der er en, der har mistet begge sine forældre, eller en af sine forældre, der sidder og siger,
Jeg vil bare ønske, at jeg havde haft lidt mere tid, eller jeg vil bare gerne have givet mit far det sidste kram, eller jeg... Du skulle have husket at sige, at jeg elskede. Og man sidder der og ser på de der videoer, og man får tårer i øjnene, og, og man tænker, det er fandme rigtigt, altså. Shit, mand, mine forældre skal også dø. Og jeg er lidt dark nu, det kan jeg godt mærke. Og de slutter altid af med at sige, ring til dem. Ring til dem nu. Ring til dem i dag. Ring og sig, du elsker dem. Og man er fuldstændig grødkvalt, og man kan næsten ikke få vejret, og barndomsminderne vælter frem, og... Og man er bare sådan, fuck, det er rigtigt, mand. De skal dø. Lige om lidt, så er de her ikke længere. På et tidspunkt, så ser man sin far og mor for allersidste gang. Det er sgu da ikke sjovt. Okay. Men... Og man tænker sådan... Ja, fanden, altså, shit. Og så sker der det, at så kommer der en ny video med en kat, der spiller keyboard. Og så... Går der lige 3 måneder, før man ringer. Men det er jo... Det er jo først der, man er løbet tør for penge. Man kan jo ikke bare ringe og sige, hey, altså, det hænger jo ikke sammen overhovedet. Ligestilling, mand. Shit. Shit, shit, shit. Hvad fanden skal vi gøre? Jeg aner det ikke. Nå, men... Jeg ved ikke, om det var det rigtige sted at slutte, men det var der, det sluttede. Tusind tak skal I have.